afhængigt af versionen er Renault Talisman forsynet med klassiske halogenfjernlys og nærlys. Eller fuldt let lys, som er 20% kraftigere. Denne teknologi har en lang levetid og kræver ikke udskiftning af pærer. På versioner med halogenforlygter justeres lyset i henhold til køretøjets last ved hjælp af knappen nederst til venstre på instrumentbrættet. På versioner med fuldt LED-lys sker denne højdejustering baseret på køretøjets last automatisk.